Hej så alle sammen, velkommen til den her video. Der er simpelthen næsten lige kommet en ny opdatering til Fortnite Blitz med Mega City og alt muligt, og nu kan man være 6 i spillet. Sådan, ja. Så vi skal egentlig bare spille noget Blitz for alle af det nye. Så ja, jeg synes det er mega fedt, der er kommet Mega City tilbage. Og der er kommet 6, det er jo første gang, at man kan være 6. Undtagen World, det der Wumble halløjse. For der er man jo mange og 50-50 med, hvad hedder nu, OG engang. Men ja, det bliver i hvert fald fedt, synes jeg. Så ja, jeg tænker egentlig, at vi tager et eller to games Blitz. Og så ser vi med, ja, den der. Se, der er 6 ude ved venstre hjørne. Der er mange, der er mega vigtige på ham. Men ja, der kan Mega City. Jeg tænker bare, at vi lander her. Selvom alle det kommer til at lande der. Stadigvæk. Men løg, det er fedt, synes jeg. Løg, det er fedt. Så ja. Jeg kan lide mig, okay. Men det er så bare fedt. Ser ud til, at der er mega mange længere. Det er også helt ny opdatering. Kom nok ud for, det ved ikke, 20 minutter siden. En time og 30 minutter siden. 2 timer, ja. Jeg er nul kedelig, så jeg kunne regne bare rundt på dem her, ligger i gang. Og Hammer vil komme tilbage. Jeg ved ikke om I andre I har prøvet at spille den nye Blitz-sæson. Det er i hvert fald første gang jeg spiller Blitz som den nye. Så ja. Men det er godt nok fedt, der er kommet Mega City tilbage. Bare for i gode gamle dage, da jeg startede. Amen. Ja. Der er ikke sådan meget andet at sige. Ja. I hvert fald fedt. Og jeg tænker at flygte. Og jeg er svært. Så fik jeg lige købt en lille.
Nej, man kan ikke bygge. Au! Jeg vil bare op på taget. Ej. Så venter jeg bare på, at der er 2 af dem. Og jeg skal clutch det selv. Nej. Jamen, hvad skal jeg gøre? Det er lige en time. Prøv igen. Men ja, jeg synes det er fedt at komme mega sit igen, og man kan være 6. Ja. Ja. Fedt. Skriv ned i kommentaren, hvis I allerede har spillet den nye Blitz med Mega City, og der er kommet 6 personer. Skriv ned i kommentaren. Og jeg tænker, jeg skal lande et andet sted nu. Måske. Jeg ser lige, hvor alle de andre biler. Hvorfor er det alle følger efter mig? Ja, det bliver så mega sygt, tænker jeg. Ja, ved du hvad, jeg bliver bare optaget i tagene. Jeg var jo mega sygt i hele gamet før, så det håber jeg også, at det kommer igen. Hvad kan man ikke lande? Så kan man da lande op på det her. Hvad? Hvorfor kan man ikke det? Jeg gjorde det før. Ja, jeg føler, at jeg ikke har fået så mange mythics exotic, men nu når jeg taler om det, så fik jeg lige en. Ja. Hvor ender det? Det ender simpelthen Mega City. Jamen det gør det hele tiden. Er I egentlig med, at det er træls, at man ikke kan skrive ned i kommentaren, hvis I synes, det er Blitz? Det synes jeg i hvert fald. Au! Jeg blev jo midt over.
første kill. Vores teammate. Nej. Kan jeg godt være i vinder her, det tænker jeg. Der er kun 2 tilbage, vi er 6, så der er nogen herovre. Så følger jeg bare efter. Kom nu. Ej. Jeg har intet healing. Flyt jer, mate. Amen. Yeah. Jamen, ja. Tak fordi I så med. Og ja. Ses.